jeg støtter mit lås op hjemmeside i den kommende valgkamp, fordi at jeg ved, at Michael han er garant for at sikre udviklingen i lokalområdet her i Østjylland. Samtidig så er han utrolig dygtig til at sætte borgernes interesse højst på dagsordenen. Men vigtigst af alt, så er han også rigtig dygtig til at skabe historier og skabe opmærksomhed omkring vigtige, men samtidig øge politiske emner, men hvor man er nødt til at tage diskussion. Derfor stemmer jeg på Michael Aastrup til at komme i folketinget.